velkommen til sexbrevkassen. Lad os så komme i gang. Ja, jeg skal nok. Ja. Første brev fra Hans på 38 fra Ringsted. Han spørger. Alle rødderne på arbejde snakker hele tiden om at liste ind af bagindgangen. Hvordan gør man det? Hold kæft, Kjeld, så er der sgu sport i to om det er sket. Yvonne vil ikke engang have, at jeg tager min egen temperatur. Altså, Benny, sport i toeren, det er ikke tid til at glo på fodbold, men kan du ikke forklare, hvad er det vigtigste, når man skal liste ind af bagindgangen? Henrik, det er sgu lidt svært, du. Det er sgu lidt som, hvis man har gået med den samme hue rigtig længe, og den er blevet slap og slidt i kanten, ikke, du ved. Så er det sgu rart at stikke hovedet ind i en helt ny og helt stram hue, ikke også? Benny! Henrik, og det er sgu også dig, der ved noget om at liste ind af bagindgangen. Du har studeret det, mens du sad i fængsel, ikke? Hvor fanden, god gamle, ikke? Alright, så siger vi det. Ja. Genial, ikke? Så siger vi. Godt. Man skal bruge 3 iskolde pilsner, et knogjern, en lille pose rasp, 36 bøjsenbær, et garnnøgle, en udgave af Land og Folk og Yvonne. Yvonne! Ja, for fanden, Kjeld, ikke? Når ikke han siger det, ikke? Og hæft, hun vil være skibet god til det, for fanden. Yvonne skal ned på alle 4. Nu, så gør hun som en hund. Ja, for fanden, ikke, Kjeld, du ved, det er doggy-style, ikke? Sådan. Nej, det Vagten tror nu, at Yvonne er en hund, og mens hun kaster rasp og bøjsenbær på ham, så læser han i det Land og Folk, som vi har givet ham. Vagten ser ikke, at vi bag ved ham har brugt knogjern og garnnøgle til at liste ind af vinduet. Og så går vi i gang. Hvordan, for fanden? Vi drikker de 3 iskolde pilsner og lister ind af bagindgangen. Skid, hvad gør vi ikke? Næste spørgsmål. Ja, jeg skal nok. Ja. Det er fra Susanne på 43 år fra Vestfyn. Hun spørger, hvad er en jomfrutrøster, og hvordan virker den? Skide godt. Vil du demonstrere? Ja, for fanden. Kom så, Kjeld, kom så. Ja. Yes, så er der. Hvad er der nu i vejen? Den virker sgu ikke. Den må sgu være løbet tør for batterier, for fanden, ikke? Det var det eneste, du skulle sørge for. Benny, det er altid din skyld. Min skyld, for fanden, mand. Jeg kom sgu batterier på for en 50'er, du, for fanden, ikke? Det var også dig, der skulle opbevare den, ikke? Ja, Yvonne, hun keder sig sådan en gang imellem. Jeg finder mig ikke i det. Her prøver man at stable en sexbrevkasse på benene. Sexbrevkassen over alle sexbrevkasser. Og hvad får man? En samling lusede amatører, hundehoveder, hængerøv, forbandede socialdemokrater. Hvad ligner det? Ingenting kan I finde ud af. Undskyld for fanden, ikke? Lad os tage det sidste spørgsmål. Ja, skal nok. Det er Bella fra Bellahøj, der spørger. Sexstillingen Trillebøren. Hvordan foregår det? Ja, for fanden, der kan jeg sgu lide, du ved. Nej, her skal vi bruge Børge. Børge! Ja. Børge, kom herud. Børge, du er så ung. Kan du ikke vise seerne, hvordan sexstillingen Trillebøren fungerer? Det er jo her så åndssvagt. Det gider jeg simpelthen ikke. Kom nu, Børge. Gør det for Egons skyld. Okay. For fanden. Hvad så for Egons skyld? Ja, det er godt med dig. Følg med i næste uge, hvor vi svarer på spørgsmålet, hvad er missionærstillingen? Ja, det ved Yvonne i hvert fald som det eneste.